Jeg hedder Ben Q. Holm, og jeg har skrevet den her roman, Byen og Øen hedder den. Og hvorfor hedder den nu det? Ja, altså man kan sige, noget af den foregår i byen, men ikke nogen bestemt by. Den foregår i mange byer. København, New York, Tirana i Albanien, Reykjavik, småbyer i USA og i Bangladesh og Afrika for den sags skyld. Øen er en konkret ø, som en af hovedpersonerne, der er kommet til penge, har købt. Og hele romanen begynder sådan set med, at vores fem hovedpersoner, de får en invitation tilsendt om, at om de ikke nok kunne tænke sig at komme ned og se hans lille ø nede ved Storstrøm et sted. Og det vil de jo selvfølgelig gerne, ellers var der ikke blevet nogen roman ud af det. Og sådan begynder den med en invitation, hvor efter vi ligesom spuler, hvad jeg lige vil sige, tiden 30 år tilbage, og romanen så begynder omkring ca. 1980, hvor vi følger de her fem unge mennesker, som på det tidspunkt lige er blevet studenter. Og en af dem, vi følger, det er Molly. Hun ender med at blive skuespiller. En anden, vi følger, er Esben. Han vil frygtelig gerne være filminstruktør, men det eneste, han får instrueret, det er en masse drukscener på byens bar med sig selv i hovedrollen. Så er der Anders, der tager til London for at arbejde i City som børsmægler, og Camilla, der vil frelse verden, og det kan ikke gå hurtigt nok, så hun er typen, der smider alt, hvad hun har i hænderne og tager ud for at arbejde først i Bangladesh og siden andre steder i verden. Hun kommer dog på et tidspunkt til at gå i seng med fjenden, det vil sige en amerikansk ambassadeansat, så hun ender faktisk som diplomatfrue. Den femte af de gennemgående, der er ret mange personer, skulle jeg hilse at sige, men den femte er en udefrakommende, en islænding, der hedder Petur Bjarnason, som er kommet til København her i begyndelsen af 80'erne for at læse litteraturvidenskab på Københavns Universitet. Han er digter og drukkenbold, og han drikker og skriver sig gennem byen og tager senere hjem til Island, og han stifter familie, og vi hører meget om hans liv på vulkaner deroppe. Men ja, Byen og Øen, en stor roman, når jeg selv skal sige det. Det tog mig i hvert fald lang tid at skrive den, og den er blevet tyk. Det er som sagt en roman, der måske også ligner lidt mine romaner, Hafnia Punk og Album, i og med, at det er en slags kollektiv roman. Der er ikke én enkelt hovedperson, men mange personer, og samtidig er det lige så meget, hvad kan man sige, stederne rundt omkring i verden, stederne vi rejser til, eller stederne vi længes efter, der også er en form for hovedperson, om det så er de fattige byer i Bangladesh, eller boulevarderne i New York og London.